Der er kamp om at komme først med det betalingssystem, der kan erstatte dankortet. Her er TV-avisen med Kim Bilsøe Lassen. Det bliver i høj grad mobiltelefonen, der bliver fremtidens betalingsform. Dankortet er truet, og eksperter mener, at det alt sammen bliver dyrere for os forbrugere. Butikkerne har kun ét sted at hente meromkostningerne til kortløsninger på, og det er at tage dem på vareprisen. God aften. Der er kamp om det betalingssystem, der kommer til at erstatte dankortet. På onsdag offentliggør landets 4 største mobiltelefonselskaber, at de vil introducere et nyt mobilt betalingssystem, som nemt og hurtigt kan klare ens betalinger og gøre kreditkort overflødige. Dermed er der nu 3 af den slags systemer på markedet, men konkurrencen gør det næppe billigere. Eksperter og forretninger frygter, at det tværtimod i sidste ende bliver dyrere for os forbrugere. Jeg vil gerne have en latte to go. En latte to go, ja. Der er fuld gang i en betalingsrevolution. Når jeg står herude med Kalle, så er det MobilePay. Danskernes elskede dankort er ikke længere på mode, men det er den her. Vi går alle sammen rundt med vores mobiltelefon i dagligdagen. Nogle gange har vi også vores punkt med, men hvorfor er det egentlig, at vi har 2 forskellige ting med? Her hos T4, som er et ambitiøst samarbejde mellem landets 4 største teleselskaber, TDC, Telia, Telenor og 3, lancerer man på onsdag deres version af betalinger med mobilen. Dermed følger de i hælene på tjenester som MobilePay, der bruges af 850.000 danskere, og Svip, der bruges af 350.000. Alle udfordrer de dankortet som danskernes ubestridte yndlingsbetalingskort nummer 1. Det er kampen om fremtiden og fremtidens betalingskort. Hvordan skal det fungere? I øjeblikket er ejerne bag dankortet, det er ca. 200 danske, men også norske pengeinstitutter, ved at sælge Nets, det er firmaet bag dankortet. Salget ventes at indbringe milliarder. Bankerne de vil nemlig hellere bruge krudtet på at udvikle egne betalingsløsninger. Hos de samvirkende købmænd frygter man, at dankortet kommer til at tabe kampen om brugernes gunst. Altså fordi bankerne gerne vil af med dankortet både på den ene og på den anden måde, så det er jo ikke et udtryk for, at man opfylder danskernes eller forbrugernes ønsker. Og den mobile betalingsrevolution, der er i gang, vil gøre det dyrere at betale, advarer eksperterne. Det er helt klart forretningerne, der kommer til at betale gildet. Og det bekræfter T4, som lancerer deres betalingstjeneste netop rettet mod butikker på onsdag. Vores tilgang til det er, at det ikke er forbrugeren, der skal betale for at bruge det her. Det er gratis at anvende vores betalingsværktøj. Men regningen kan i sidste ende kun lande et sted, lyder det advarende fra de danske købmænd. Vi ved, hvad vi har. Vi har et utroligt velfungerende dankort, som er meget billigt for detailhandlen og dermed for forbrugerne. Vi ved ikke, hvad vi får. Vi får måske en konkurrence mellem en masse aktører, men alle sammen skal have en eller anden betaling fra detailhandlen, for at vi kan bruge de systemer. Og det bliver betalinger, som kommer til at ligge oven på de omkostninger, som vi i forvejen har til dankortet, og dermed bliver det også dyrere for forbrugerne. Men ude på den rullende kaffebar er der ingen tvivl om, at mobilen er fremtidens betalingsmiddel. Det går hurtigere, netop fordi du ikke skal stå og råde med dankort eller med pengebælter. Det rører bare ind på mobilen med det samme. Nina Munch-Pering, hvor tæt er dankortet på at være historie? Ej, nu skal vi nok lige spise brød til med hvor tæt dankortet er på at uddø. Sidste år var der over 1 milliard transaktioner med dankortet, og selvom at hovedparten af kunderne i Kalles Kaffebar, som vi besøgte her i indslaget, altså betaler med MobilePay, så er der jo lang vej op. Men dankortet har jo også det her ellers fine stempel som verdens billigste, og derfor set med forbrugerens øjne jo bedste betalingssystem. Samtidig er det så også et monopol, som ikke rigtig er blevet udviklet på igennem nogle år. Så derfor, så hvor det skal ende henne, måske ikke i morgen, men om snarere 7 til 10 år, det kommer meget til at afhænge af, hvem det egentlig er, der kommer til at købe Nets, og hvad de vil med selskabet. Ja, Nets, firmaet bag dankortet, vil jo sælge det, men hvorfor? Det korte, opsummerende svar på et komplekst spørgsmål, det er, at det er fordi, at det er en alt for fragmenteret ejerkreds, der er bag Nets. Det er jo både store og små banker, det er danske, men også andre skandinaviske banker. Men det er nok mest det med størrelsen, der faktisk udgør problemet. Som jeg forstår det, så har man faktisk igennem mange år ikke rigtig været enige om, i hvilket tempo og med hvor mange penge man skal udvikle på, blandt andet dankortet. Og det hænger jo sammen med, at de store banker måske ikke synes, det er så sjovt at kaste penge efter et produkt, som også gavner konkurrencen ude hos de små banker, samtidig med, at man har milliarder bundet i en butik, som man gerne vil bruge andre steder.